Bevæbnede mænd angreb i dag det amerikanske konsulat i Istanbul i Tyrkiet. 6 mennesker blev dræbt i voldsom skyderi. Midt i formiddagstrafikken i et tæt befolket kvarter i Istanbul, bevæbnede mænd kørte pludselig frem mod USA's konsulat og skød. O anda yaralı bir güvenlik görevlisi gördüm ve etrafta koşan çocuklar gördüm. Anneler üzerlerine yatmışlardı çocukları kurşunlardan korumak için. Politiet skød igen, og i løbet af et øjeblik var 6 mennesker dræbt. Şehitlerimiz var. Acımız büyük. 3 tane şehidimiz var şu anda. 3 polisimiz şehit oldu. 3 tane de terörist. En fjerde angrebsmand slap væk. Det er endnu ikke bekræftet, hvem der står bag angrebet, men tyrkisk politi siger, at alt peger mod Al-Qaida.